Det er blevet den 11. december, og Nissestar har sendt en af sine nissemedhjælpere ud for at finde grødrisen. Det viser sig, der er nogen, der har gemt den. Da nissemedhjælper kommer op i kantinen, kan hun se, at de sidder og griner fjollet. Nu ved hun godt, hvem det er, der står bag. Så hun skynder sig ned for at finde Nissestar, så hun kan fortælle om det. Men Nissestar er der ikke. Nissestar, han er gået over i den anden bygning. Nissestar, hvad laver du her? Nissestar fortæller, at han leder efter sin grødris, og de sendte ham herover. Hvem? Er de søde nissedamer over på holdet? Men så siger hun, jamen grødrisen, den skal du da finde inde i salen. Og Nissestar skynder sig derind. Hvor er min